1, 2, 3. Når jeg ser ud over forsamlingen i dag, så ser jeg Europas fremtid. I dag der er vi jo blevet tildelt nogle lande. Nogle er blevet tildelt nogle organisationer. Og så skal vi simpelthen påtage os de landes visioner, holdninger og meninger. Derfor opfordrer jeg de stærke, hvor jeg ser på Tyskland, at tage de svage hånd og hjælpe dem godt på vej. Så har vi tre forskellige topmøder, hvor vi så skal kæmpe vores sag. I Polen der ønsker vi at styrke velfærden. Jeg har jo trukket Grækenland sammen med tre andre, og vi prøver så at fokusere på, at Grækenland har taget en stor del flygtninge ind, og vores økonomi ikke er så god. De der udfordringer, vi har været igennem. Det er lidt noget andet end at sidde og læse i en bog. Her får vi lov til selv at arbejde med det, og vi får det i hænderne, og man bliver måske lidt mere bit af det. De skal prøve at få hænderne i, hvad er det egentlig en forhandling er. Når vi har lobbyorganisationerne og medierne med som et led i forhandlingen, så kan de komme ind og lægge pres på politikerne, og så giver det giver et bedre billede over for de studerende til, at jamen, det er godt, at du sidder med en holdning og en forventning om, hvordan det her det skal gå. Vi i Frankrig ønsker at fortsat samarbejde, der helst skulle være stabilt. Men der ligger altså noget opposition, der ligger altså nogle holdninger uden for selve det at sidde ved forhandlingsbordet, som de skal tage stilling til.